Klassekammerater. Jeg gik på Nørrevangsskolen fra 0. til 9. 10 år med skæve eksistenser. Al-Said flygtede fra sin voldelige far i Irak, tæsket og traumatiseret. Ali havde været deprimeret og mistet levelysten siden pubertetsalderen. Han røg pinslerne stumme. Natasha havde panikangst. Jens begyndte at ryge, da han var 11. Ivan kom hos en plejefamilie, fordi hans mor mishandlede ham. Når vi snakkede over Skype, troede jeg, det var normalt, at ens mor råbte og skreg af en, eller til tider var voldige. Margrethe blev mobbet i samtlige 10 år på skolen. Aldrig med noget, altid med nedrighed. Tvillingen fra Afghanistan begyndte i vores klasse i 6. eller 7. Han var dygtig til fodbold og atletisk. Som 17-årig knivdræbte han sin egen mor. En blok fra hvor jeg er født og opvokset.